Et emne, vi rigtig gerne vil kigge mere på i Center for Finansielle Friktioner, er kapitalkrav til banker. Du kan ikke læse om det inde i loungen, men jeg håber, at hvis du tjekker ind på vores hjemmeside de kommende år, så er det noget, du vil kunne finde resultater om. Det er ikke noget nyt emne, men det er et meget relevant emne og et meget presserende emne her i forbindelse med krisen. Fordi en udløber af krisen er, at man i hele verden er blevet enige om at stille større krav til bankernes kapital. Det vil sige, den del af bankernes passiver, altså den måde, de har finansieret sig på, en større del af det skal være egenkapital, altså aktier i virkeligheden. Der skal være en større stødpude til at modstå tab, sådan altså, at der er større plads til, at man tager noget over på aktivsiden, uden at det går ud over dem, der har sat penge i banken. Så man er enig om, at man skal have større kapitalkrav til bankerne. Men hvor hurtigt og hvor meget? Hvor stor en aktiekapital vil man forlange, at bankerne har? Hvordan måler man den? Hvad skal man måle det i forhold til? Det er jo ikke ligegyldigt, hvor risikable ens aktiver er for, hvor meget man skal holde. Mere risikable lån kræver nok en større stødpude for at sikre, at indskyderne altid kan få deres penge tilbage. Vi er interesseret i kapitalkrav for banker, fordi der faktisk er et berømt resultat i den friktionsfri verden, som hedder Modigliani-Millers sætning. Og den siger, at det faktisk er ligegyldigt for en bank, hvor meget den finansierer sig med aktier, og hvor meget den finansierer sig ved gæld, altså ved indskud. Det vil sige, at det har ingen betydning for, hvor meget banken er villig til at låne ud, hvor stort et kapitalkrav man stiller. Det burde i en friktionsfri verden være ligegyldigt, og derfor hvis man siger, ja, men hvis vi stiller meget store kapitalkrav til bankerne, så vil de ikke være lige så villige til at låne penge ud til virksomhederne, eller i hvert fald vil det blive dyrere at låne ud til virksomheder, fordi aktiekapital er dyrere end gæld. Aktionærerne vil have et større afkast, end gældshaver vil have. Men argumentet passer altså som sagt ikke i en friktionsfri verden. Der er det sådan, at hvis banken vælger flere aktier, så bliver de også lidt mindre risikofyldte. Så der kommer lidt flere aktier. Til gengæld er det afkast, der aktionærerne så forlanger, lidt mindre, fordi de er blevet lidt mindre risikofyldte. I øvrigt bliver gælden også mere sikker, når der er mere egenkapital. Så alt i alt viser det sig faktisk, at i sådan en friktionsfri verden, der går det fuldstændig lige op. Uanset hvor meget banken skal finansiere sig med aktier, og hvor meget den skal finansiere sig med gæld, så er den interesseret i at låne det samme ud. Men der er altså mange, der hævder, at sådan forholder det sig ikke i virkeligheden. Og det kan der også sagtens være noget om. Men grunden til, at Modigliani-Miller er så vigtig, det er samme grund som, at Galileis idealiserede faldeksperiment uden luftmodstand er vigtig. At vi tvinges hele tiden til at sige, at hvis noget ikke holder, hvad er det så for den friktionsfri verden, der er gået galt? Vi ved jo godt, at når bordtennisbolden og tennisbolden ikke falder lige hurtigt, jamen så er det luftmodstanden, der er meget vigtig i den her sammenhæng. Sådan er det også med kapitalkrav til banker. Hvis vi mener, at det at forlange mere egenkapital i bankerne gør dem mindre villige til at låne ud, eller det bliver dyrere for folk at låne, så skal vi sige, at det er på grund af denne her friktion, at det er sådan. Og der er rigtig mange friktioner, som jeg ikke vil komme ind på her, som påvirker det her med bankernes kapitalkrav. Og det er noget, vi forsker rigtig meget i. Og igen vil devisen være, studere nogle modeller, tjekke de relevante, stik næsen frem, kom med nogle forudsigelser, og gå så ud og teste empirisk på data. Sådan arbejder vi i FRIK.